Skal deres advarsel lige derimod at tro, at man kan løse problemerne ved at sætte skatterne i vejret, samtidig opfattes som bebudelse, at de bliver sat ned? Med mindre der sker i dag uforudsete ting på andre sider af det økonomiske liv, så er der efter regeringens opfattelse ikke grundlag for at sætte skatterne ned. Det var en stor sag, vi fik afgjort på. Ja, det kan man sige med en enkelt sætning.